Velkommen. Dette er en vejledningsvideo til AvaTrade-platformen. I den korte video lærer du at tilpasse grafer. Før vi starter, er det vigtigt at vide, at teknisk analyse ikke forudsiger fremtidige resultater. Klik først på et aktiv for at åbne en path. Her er en hurtig gennemgang. Din tidsvarmer er her. Din tidsintervaller er her. Dine indikatorer er her. Forskellige tegneværktøjer er alle her. Skift nu tidsreglen. Skift for eksempel en dag til en måned. Du bør se grafen blive gentegnet over en længere tidsperiode. Tilføj derefter en indikator. Åbn indikatorer og vælg Bollinger Base. Juster parametre efter behov og anvend derefter. Du bør se din indikator lagt oven på din graf. Lad os nu fjerne Bollinger Bands ved at klikke på skraldespandsikonet. Lad os ændre graftypen til Candlestick ved at klikke på Candlestick-ikonet. Lad os nu tegne en trendlinje. Vælg tegneværktøjer og vælg trendlinjen. Tryk for at forankre det første punkt, og klik igen for det andet punkt. Godt, du har nu anvendt tidsramme, indikator og trendlinje. Det er grafanalyse som en professionel en opsætning, du kan genbruge.